tror på julen. Vi er høj på konfekt, vi dyrker bjæller og banjo-klang. Vi vil have julen, for den ved vi hvad er. En ny vision på en gammel sang. Vi tror på julen, det er Danmarks mest populære religion. Vi vil have julen, som vi elsker at have, men hey, det er jo tradition. Skal vi finde far? Hvad? Skal vi finde far? Ja, det vil være en god idé. Vi skal jo have jul i morgen. Ja, i skolen. Nej, ikke i skolen. I derhjemme. Ja, okay. Din tossede unge. Ja, vi skal tilbage til skolen. Skal vi ikke det? Ja. Vi gør det her. Vi mødes. Vi mødes deromme. Nå, lad os komme ind og redde far. Ved du hvad? Prøv lige at give mig den bold. Giv mig den bold nu. Så står jeg her og spiller med fodbold. Og så går du ind og redder far. Okay? Hej, Maren. Fodbold. Hej. Hvorfor? Fordi du skal ind og møde guitar, mand. Okay. Det er far, ikke op? Ja. Du vil ikke komme for at skade mig. Jeg kom for at vide, hvorfor du er her. Fordi jeg vil så far. Jeg kan ikke se i øjnene på solbrillerne. Det har du lige taget med for min skyld. Disse solbriller er ikke beregnet til at fjernes. Er du blind? Nej. Nå. Så bare solen er skarp i dag. Jeg vil finde far. Og jeg vil udslette dig, hedder det. Ikke udrydde, for der får det en. Udslette dig. Med denne. Med. Det skal. Slå ihjel. Hvad? Går du med håndtasker? Nej. Hvorfor? Jeg synes, det virker så mandligt. Nå. Denne mænd skal slå ihjel. Down, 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 down. Hils julemanden og Carsten. Og din far. Jeg kunne forbandede far og Ken. Down, down, vi tror på julen. Vi har højt på konfekt. Vi giver glæde og banjo-klang. Vi vil have julen. Stop den støj. Hold lige kæft for, mand. Du skal ikke kalde mig for, mand. Hvem bestemmer det, hva'? Det jeg. Hvem bestemmer det, hva'? Lad os duellere. God kamp. Godt. Nå. Kom så, guitarmand. Det er den bedste. Ved du hvad? Jeg er det tykke. Jeg har en idé. Vi mødes i morgen. Juleaftensdag. Her. Hvad med en super Ja. Præcis. Ja. Jeg synes, at julemanden er for klar.